Kan du huske Arnold Schwarzeneggers store gennembrudsfilm fra en gang sidst i 70'erne, tror jeg? Conan the Barbarian. Hvor han rendte rundt i sådan et par helt diminutive tankatruser og et kæmpe svær. Slå en masse mennesker ihjel i en eller anden bizarre stenalderverden. Det var en stor film. For mange små drenge hjemme på teenageværelserne. Sikke muskler. Den er blevet genindspillet i automobilforstand. Nu hedder den bare ikke Conan the Barbarian. Nu hedder den Conan. Men barbariet, det fortsætter. Lad os lige kigge lidt på den. Det er den her, vi snakker om. Det er jo sådan set bare en Hyundai Kona, som er en udmærket, men relativt forglemmelig bil. Og så har man puttet herind under Hyundais 2 liters firepattede tuberladet supermotor, som vi også kender fra i30, sammen med den her meget, meget velbegavede gearkasse, som kan alt muligt. Og så har man pludselig et 280 hestekræfters monster af en hot crossover SUV, something something. Noget, der ikke findes mange af, men det er dejligt, at nogen gør det. Og det er jo egentlig meget skægt, at der ikke bliver lavet ret mange sådan nogle hot SUV'er i de helt små klasser. Fordi når man tænker over, hvor populære SUV'erne er, og hvor relativt enkelt det jo egentlig er, når nu man har lavet bilen og har lavet drivlinjen, og putte de to ting sammen, så burde det være muligt at få alle tænkelige små SUV'er i en hot udgave, fordi det burde på en eller anden måde være populær. Men det har selvfølgelig nogle udfordringer, og dem kan vi jo lige tale en lille smule om. Udfordringen med sådan en her er selvfølgelig, at det er jo ikke en form på en bil, der er skabt til at køre stærkt. Den er høj og tung og sejler. Og det betyder også, at denne her Kona N er enormt stiv at køre i, fordi man ligesom har været nødt til at kompensere for den. Den øgede højde, den er lige så høj som en almindelig Kona, så det er ikke fordi, man har presset den tungere på vejen, hvilket ellers kunne være en måde at gøre tingene på. Det har man ikke gjort. Og den ligner også en Kona, som Kona ser ud, ud over lige de her fancy skørter, spoiler, store røde bremsekliber, undsovejder. Jeg har fået den i denne her røvsyge grå farve, men som jeg faktisk godt kan lide, fordi den ligesom understreger alle de her røde detaljer. Jeg synes faktisk, det ser ret fedt ud. Og det er en flot bil. Jeg synes ikke normalt, at Kona egentlig er så flot, men det er ligesom om alle de her sportsdetaljer. De gør altså noget godt for det overordnede udseende af bilen. Ikke? Det er sgu en flot sag. Herinde der er det hele sådan, som det plejer at være. Det er Kona. Og det er faktisk udmærket. Jeg kan være her. Jeg har plads til mit hoved, jeg har plads til mine ben. Men det er ikke det, den her bil handler om. Det er derfremme, at barbariet det udspiller sig. Prøv lige at se de potter her. Der er fuld fræs på livsglæden i de der udstødningsrør. Det er jo ligesom med 20'erne og 30'erne. Lyden i de her N-modeller er fabelagtig fed. Og det er altså bare en kæmpe stor del af oplevelsen. Navnlig synes jeg, med den her, som absolut ikke er født til at køre på en bane. Altså, det er ikke det, den er. Modellen er jo ikke, der er klart smartere at købe en hatchback. Men den lyder fedt, og fordi man har gjort den så stiv, så kører den faktisk også rigtig, rigtig godt. Den ser godt ud, og så er den hverdagsanvendelig. Når man slår sport og alt det herfra, så kan du godt bare køre. Den kører ikke langt på en liter, den kører 11-12 km på en liter. Er ikke prangende, men altså hvad fanden. Det er jo ikke særlig dyrt at være bilejer for tiden, vel, så skide værd med det. Og så har den jo, det skal vi lige huske at snakke om, bilindustriens fedeste knap. Lad os køre en tur. Kona N koster 535.000 kr, og det er jeg nok ikke alene om at synes er lidt vel meget at give for en lille
koreansk SUV. Men det betyder jo ikke, at bilen ikke er de penge værd. Fordi du får bil for 535.000 kroner. På den måde, at du får virkelig meget motorkraft, virkelig meget køreglæde. Og alt det der, havde den haft et andet badge på fronten, så havde man gladeligt givet de penge. Men det er bare stadigvæk en Kona til over en halv million. En ny bil. Men den er fandme... Altså dem, der køber den, de der tre mennesker, som ender med at købe sig en Kona, eller hvor mange det nu ender med at blive, de bliver glade for deres bil. Fordi den er... Altså, den er virkelig, virkelig stramt sat op, og det kan man godt mærke, når man bare sådan ligger her og tuller, som jeg gør nu. Men det er ikke sådan, at man pisser blod, når man kommer ud. Man kan sagtens bruge den som hverdagsbil. Og når man kører i komfort, som jeg gør nu, så er den heller ikke sådan voldsomt larmende eller voldsomt hissig at køre i. Du ved. Det er ikke sådan en, man ikke kan køre bykørsel i, fordi det er sådan noget AMG-helvede, hvor det bare springer 3 meter frem, så lader snart drøven. Det er ikke. Du kan sagtens bruge den her bil. Og når du så synes, at... Og det skal jeg selvfølgelig ikke sige, når jeg ligger lige mellem Karlby og Kirke Hylling, og kan ikke kan kraftedeme få lov at køre bil nogen sted. Men vi finder jo nok lige et sted, hvor jeg så kan fortsætte min talestrøm, som handler om, at lige så snart du trykker på sportsendet nede på rattet. Prøv en gang. Bum, bum. Og så vil vi pludselig gerne op på 84, på møg, his i vis. Det er fandme fedt, og jeg gad godt. Det satte mig ikke mange små SUV'er, man tænker, den gad man godt køre på en bane, den her. Den her gad man godt køre på en bane. Og så er vi ikke engang nået til det bedste endnu. For som annonceret tidligere, så har den her bil jo bilindustriens bedste feature. Vi vender lige rundt. Sådan der. Og dem, der følger lidt med i undervisningen, de ved godt, hvad det her det handler om. Det er Greenshift-knappen. Prøv lige at høre. Får den lidt øre. Og farvel. Nej, hvor kan den bare køre. Der røg den lige op omkring de 84 igen. Det gør den altså let. Og den gør det på en virkelig, virkelig fed måde, når man lukker den der op. Jeg har læst mig til, at den lige får 10 heste ekstra. Det er jo ikke så meget det, det handler om. Og man har det kun i 20 sekunder, så er det over igen. De 20 sekunder, de er fuldstændig fremragende. Altså, fuld lyd, 2 gear ned, og bare knokle derudad. Og så efter 20 sekunder, så er det hele forbi. Det er ikke ulige at miste sin mødom. Det er meget, meget intenst, det går meget, meget stærkt. Det varer kun 20 sekunder, og man glemmer det aldrig. Så foregår det i øvrigt hjemme i det samme teenageværelse, hvor man lige har ligget og set Conan the Barbarian. Og således slutter vi cirklen. Kona N er en besynderlig bil på mange måder, fordi fanden skal vi med sportsdyder i en SUV? Men lige snart man sidder i den, så glemmer man alt om det. Så er det fandme fløjt med en sjov bil. Og så skylder vi altså lige at kippe med flaget til Hyundai for at putte de her drivlinjer ind i alle mulige biler efterhånden. Det er som om, de vil igennem hele modelprogrammet. De har lavet en fed motorisering. Nu skal den bare udnyttes. Det er en dejlig tilgang til bilerne. Det er meget, meget fedt. Det kan godt være, at det jo stadigvæk kan køre fremme i en Tesla, eller en hvilken som helst anden Nissan Leaf, så længe det er på el. Men det her, det er Arnolds kæmpe, store, tunge svær. Og så kan du komme med dit Jedi Mind Tricks og dit elektriske fikumdik. Fandme ikke noget, der slår godt, gammeldags, svær. Desværre. Det er konaen. Kan I hænge jer?